Og tak til Dana for at have udlovet tre af, deres nye bog, som hedder Selvstændig med vilje, til jer derude. Det er nemlig sådan, at de tre, der stiller de fedeste spørgsmål til Morten i dag, inde på Twitter, lige her under siden, de kommer med i lodtrækningen om en af de her bøger. Så skynd jer at stille nogle rigtig fede spørgsmål, og så kan det være, at I får den her nye, meget, meget inspirerende bog fra Dana. Morten, velkommen til. Tak skal du have. Det er jo rigtig fedt at få lov til at være her. Det er godt. Du laver noget, der hedder Smag Først, og hvad er det? Smag Først det er, øh, det er vores måde at sælge, øh, sælge vin på. Smag Først det er tre butikker i Aarhus, hvor man, som det gerne skulle kommunikeres meget simpelt ud i navnet, at øh, man kan smage vinen, før man køber. Og øh, udover at gå meget op i det, så går vi rigtig meget op i, at det, det er smagen, der er i fokus. Det er, det er smagen, der kommer først. Vi er flinterende ligeglade med, om vinen er fra Herning eller Bulgarien, om der er en blomst på etiketten. Det skal bare smage godt. Okay. Morten, hvor gammel er du? Er? Jeg er 26. Og hvornår startede du smag først? Jeg startede som, som 23-årig, efter at have været i lærer i en, en vinbutik og tænkte, at nu skal jeg skulle nå lyst til mit eget. Jeg ville være selvstændig hele mit liv og skulle lige bruge nogle år på at finde ud af, hvad skulle du så egentlig være med? Hvad ved man egentlig noget om? Og da jeg så blev helt vild med vinen, så var det jo oplagt at starte med det, eftersom det er stadigvæk godt nok det eneste, jeg ved noget om. Så, så vinen startede i 2009 med den første butik i Aarhus, øhm, og så åbnet øh, to mere siden. Og du sagde, at du startede som 23-årig. Øhm, hvordan starter man en Wien-butik op i Aarhus som 23-årig? Jamen det var også, altså, det, det var svært, og det var ikke fordi folk de stod, øh, der var ikke hyende øh, tilråb og sagde, yes, det er en skidegod idé. Øh, finanskrisen var virkelig kommet rigtig godt i gang, og, øh, når man, når man snakker med bankerne og folk generelt, så siger de, det er sgu nok ikke en skide god idé. Der er, sgu, der er folk nok, der sælger vin. Og det er også rigtigt. Men efter at have gået med planerne længe, tænker jeg, nu kaster vi skud i det. Banken sagde, det tror vi sgu ikke på, men du må godt låne de 80.000, du mangler, fordi det vil vi have lånt dig alligevel, og så kan vi sgu altid kræste dem senere, fordi du er jo kun 23, så det svarer sådan lidt til at sælge sit, sit ufødte barn. Så tager vi sgu bare det? kommer an, af det senere. Men jeg var glad for øh, at få lov til at komme i gang. Og øh, øh, et øh, garagelokale bag ved en af mine gode venner, en grønthandel i Aarhus, og sagde, nu prøver vi at skulle lige at sælge vin her fredag og lørdag for at se, om det, om det kan noget. Øh, og det kunne det heldigvis godt. Øh, så fik det første rigtige lokale et, et halvt år efter. Øh, for ligesom at være forsigtig, fordi øh, man står med sin, sin startkapital til et APS 125.000, og det er øh, det kæreste og mest værdifulde, man har, øh, indtil man får bygget firmaet op, og man vil gerne spare pengene rigtig meget. Det var jeg meget forsigtig med i starten. Så derfor var det en blød begyndelse. Først i et skur fredag og lørdag, og så i en lille kælderbutik og hver eftermiddag senere. Så du købte simpelthen bare et par vin, smed det ind i et, et kælderlokal. Og, og, og hvad gjorde du så for at få forretningen i gang? Ja, og det er, det, er, det, er, det er sgu næsten så simpelt som du siger. Og det er også derfor, at, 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 at nu kan der nogen sidde og tænke, nu sidder han sgu og med hele opskriften til, hvordan han laver sin forretning. Men det er ikke nogen hemmelighed at det, vi laver, det er ikke raketvidenskab. Jeg brugte bare mine øh, forbindelser fra, da hvor jeg var i lære, købte noget øh, forskellige vin, og så skal man have fat i en proptrækker og nogle glas, og så har du en smagførstebutik. Øh, og der var der nogen, der måske vil sige, at det kan man da allest, allerede mange vinhandlere, og det kan man faktisk ikke. Måske øh, månedens vin eller et eller andet ugens øh, tilbud, men vi var konsekvense, en al, alle vinen op på et bord, så man kom ind og smage det inden, som hvis man fik med hjem. Og det er så simpelt, og det har jeg altid været fan af, og heldigvis også hørt meget om, at jo simplere ideen er, jo bedre konceptet er det. Og det har vi i hvert fald vist at være rigtigt for os. Du har som sagt tre butikker i Aarhus, og, og konceptet er det vigtige. Hvad er konceptet? Altså hvis jeg går ind i en Smag i Først butik, hvad skal så møde mig? Hvad skal der ske? Når du kommer ind i en Smag i Først butik, vil du blive budt velkommen til, siger hvad kan jeg hjælpe dig med? Du siger måske, at jeg skal have frikadeller i aften, eller morfar han far plejer godt at kunne lide noget rigtig kraftigt. Så siger jeg, så prøv at smag på den her vin. Så kan du prøve at se, om det er noget, du enten synes, du kan lide. Jeg står for at det passer til frikadellerne, hvis det er det, jeg har sagt. Og det er mit bud om, at det er en kraftig vin, hvis det er det, du har spurgt efter. Så finder du selv ud af, hvordan er det for dig? Jeg sørger for, at... At, øh, at det passer til det, du skal bruge. Du finder så selv ud af, passer det til din smagsløg, passer det til din penge på. For det, der er vigtigt for os, det er at sælge vin, hvor pris-kvalitet passer sammen. Klart er det spændende, som en vinnørd, som mig selv, at drikke vin til 1000 kroner. Men vin til 1000 kroner smager, smager desværre bare ikke 10 gange så godt som en til 100. Øh, men, så derfor sælger vi vin fra 40 kroner flasken til 150. For der synes jeg nemlig øh, langt hen ad vejen, at kvaliteten følger med prisen op. Jeg synes godt at en vin til 150 kroner en gang imellem kan smage tre gange så godt som en til en 50'er. Så det er vores fokus. Så du skal også gerne have, have råd til at være herinde, hvad enten man er, er ung iværksætter og er, i gang med en meget lille startkapital og ikke vil bruge alle pengene på vin, så det vil selvfølgelig stå anbefale, så har man råd til at være herinde. Ligesom hvis man er på SU, eller ligesom hvis man bare skal holde en kæmpe stor fest, at man har råd til at købe det vin, vi har, samtidig med at man får nogle, nogle fede oplevelser. Og det er lige præcis det. Jeg håber, når du kommer ind i forretningen, at du vil få en god oplevelse. Det er en ting, jeg er blevet meget bevidst om, og noget, som jeg lærte andre iværksættere faktisk. For da jeg startede, så tænkte jeg, at man skulle jo smage først, det skal ikke koste særlig meget. Man kunne godt sige, at jeg havde lidt nogle tanker om, at det skulle være billigt og nemt. Og det skal stadig være billigt og nemt, men der skal noget mere på. Så vi håber hver gang, at folk har været i vores forretninger, at de har fået en ekstra oplevelse ud af det. Og den idé opstod for mig faktisk for mindre end et år siden. I november sidste år, hvor jeg var på tur med en masse andre unge iværksættere i en iværksætterkonkurrence, der hedder The Startup Boss, som kører igen her til, til november. Og der arbejdede man og inspirerede hinanden rigtig meget, og, og mange havde i deres virksomheder tanker omkring, at vi skal skulle sælge noget andet. Det er ikke bare et produkt, det er ikke bare en service. Folk skal opleve noget. Så det implementerer vi mere og mere, og sørger for, at du er ved at smage først, får en smagsoplevelse. At du, selvom du skal have tre flasker for 120, så smager du skulle lige den til 200 kroner eller 150, hvad vi lige har på smagebordet, så du kan sige, hold fast, det er lækkert. Den gemmer jeg skulle lige til fars eller til på mandag. Eller hvis jeg er heldig, så køber du den med det samme, fordi du bliver fristet. Det kan vi meget godt ja, Men, men det, det er en oplevelse, det er, at man smager og man køber. Ja. Øhm, og det er jo egentlig, altså det, det er en oplevelse, som ændrer sig i en normal vinbutik. Laver ja. I andre ting, som, som folk kan bruge? Ja, altså øh, generelt, nu øh, mange af jer måske har haft en, en bestemt oplevelse af at handle i en, øh, en vinhandel. Og nogen kan have indtryk af, at det er meget... Øh, at det, er, at det er, det er et svært teknisk produkt, nærmest. At man kan ikke gå ind i en vinbutik uden at kunne vide alt om vinen. Det slæver man fuldstændig for, for os. Vi prøver at være meget øh, øh, low-key nede på jorden. Jeg øh, kalder en skål for en skål og en spade for en spade. Jeg står ikke og siger, hvilken fantastisk bouquet. Se lige, hvordan gardinerne ruller rundt i glasset. Jeg siger, hold kæft, den lugter godt, den her, synes jeg. Prøv at se, hvad du siger. Øh, giver folk en fornemmelse af, at det er afslappet at være her. Og så er alt vores markedsføring nu oplevelsesbaseret. Vi har kylt radio- og tv-mediet i havnen, og så bruger vi al vores energi, skråstrege penge, på at invitere vores vinklubmedlemmer, som er en klub, man kan melde sig til i butikken, til, til vinsmagninger, til release parties for vine, for juleøl <trykker> og, og lige Vi har en stor winemakers dinner. Alt sammen, vi prøver at sælge til folk så billigt som muligt, så de kommer ind og oplever noget. De kommer ind og lægger deres tid med os. Tid er en knap faktor for folk i dag. Så vi ser det som succeskriterie, at folk gider at bruge tid på os, så skal de nok bruge pengene også. Så i stedet for at bruge alle pengene på bare at markedsføre ja, på, at de findes, ja. så sælger I oplevelserne i stedet for? Vi prøver at sælge oplevelserne. Okay. Altså, jeg tænker, kommer der nok øh, folk igennem øh, butikken og til de her oplevelser i forhold til, hvis man brugte alle pengene på at markedsføre det? Altså virker det? Det, det synes jeg, og det er jo altid sådan noget, som man kan være forbandet træt af øh, som nystartet iværksætter, fordi du ved det ikke. Du, skal have en, du må have en idé om det, og vi, selvom vi er vokset, og er en rimelig størrelse, nu har vi jo stadigvæk ikke pengene til at lave den slags undersøgelser. Men der kommer folk nok igennem, til vi inviterer nogle penge. Det, som har gjort meget med det, som vi lever af, det er at folk møder vores forretninger. Der skal nok sidde nogen derude nu og tænke, hvad er det egentlig, der foregår i den her smagfærdspolitik? Og det er noget, der skal opleves. Jeg, vil, jeg vil, Hvis du bliver ved med at spørge til, hvordan hvad er det så, at jeg inviterer dig over og sige, kom ind i en, i en først butik i Aarhus, opleve det der. Så for os er det vigtigt, at folk gør det. Og, og det. og for at få folk ind i forretningen, har vi fundet ud af, at, at det ikke nok at have det fede koncept. Da jeg startede, så tænkte jeg, det er det bedste koncept nogensinde. Folk måtte komme løbende, hele vejen fra Sjælland, for at handle nede i min lille vinkælder. De kom ikke løbende i så stor en grad, som jeg gerne ville. Så jeg flyttede først den ene siden den anden butik, ned på et sted, hvor folk de handler, kommer forbi. Og så ser de øh, forretningen. Og der vil jeg gerne stille mig op i i koret af alle mulige andre øh, etablerede øh, købmænd, og øh, sige til folk, der har en detailhandels med fysisk butik, iværksætter i maven, at sige, det er sgu rigtigt, når folk de siger, placering, placering, placering. For kommer folk forbi din forretning, så lærer de den også at kende. Så kommer de ind forbi i butikken, og du kan faktisk, den ekstra voldsomme husleje, man skal betale, det kan du hive ud i dit markedsføringsbudget, fordi folk ser butikken. Så der skal vi have folk til at komme ind, når de ser butikken gå forbi. Så det er vigtigt for jer, som jeg hørte, at det er, det er gode oplevelser, øh, og, og både i butikken, men også sådan rundt om butikken, øh, og så en god placering. Ja, ja. helt sikkert. Vi, vi vil rigtig gerne sælge øh, vin til det, du skal hjem og drikke derhjemme også. Rigtig mange af vores øh, kongulærer i, i vinbranchen har vinbutikker på hovedstrøget og bliver frekventeret i samme øh, grad, som en tøjforretning gør. Øh, man kommer ind, når man skal... Købe en gave en gang imellem, måske få noget en vin ind i cellofanen til til Vi vil gerne sælge det daglige vin. Også gerne sælge det daglige vin. Så vi vil gerne ligge der, hvor du får en, en god oplevelse ud af at gå til slagteren og købe dit kød. fiskhandler og købe din, din fisk. Det er der, vi gerne vil ligge. I startede som sagt i den her kælder. Og har nu tre butikker i, i Aarhus, og sådan lige rundt om Aarhus. Hvornår besluttede du, at de skulle åbne mere end én butik? Det har været en ambition fra starten af. Øh, og, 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 nu kan jeg godt komme til at lyde som enormt øh, selvsikker, øh, men det er jeg sikker på, at mange, der sidder derude, kan det genkende til, for den selvsikkerhed skal du have, når du har forhånd også nok til at starte noget op. Så jeg var selvsikker og sagde til mig selv, at jeg ved sgu, jeg nu har jeg været i lærer i nogle år og arbejdet efterfølgende også. Jeg, jeg, kan godt drive en, en vinbutik. Jeg kan godt få folk til at komme og handle i min forretning. Øh, så udfordringen for mig består i at lave noget, der kan skaleres. Øh, for starten af var det vigtigt for mig ikke bare at lave en forretning, Øh, som var Mortens vinbutik. Fordi øh, dem, der driver sådan en forretning, hvor folk kommer ind og siger, at jeg vil kun tale med Morten. Jeg er altid bæret over folk, der gerne vil inspirere som mig, og jeg er også skidedygtig. Men det skulle gerne være sådan, at folk siger, at det smag først, vi gerne vil handle i, så du kan have mere end en forretning. Så fra starten af var det en ambition om at få skaleret. Så da vi havde haft øh, butik i kælderen i et halvt år, så tænkte vi, at hold kæft, der kommer mange folk ned, Men der kommer ikke nogen fra den nogle del af Aarhus. Og så åbnede vi en forretning deroppe også. Ud fra en tanke om, at når vi gerne vil sælge også den gode dagligdagsvin og virkelig hugge nogle markedsanddele fra, fra supermarkederne, så skal man også være der, hvor folk de handler. Og jeg kender for mig selv, jeg cykler sgu ikke, efter ret mange ting, igennem hele byen for at købe noget til, til 100 kroner. Så for at komme tættere på folk, så åbnede vi så lynhurtigt den, den anden, og et halvt år efter igen, i september 2010, der åbnede vi så den tredje forretning i den sydlige del af Aarhus. Okay, øhm, nu sidder der sikkert mange derude og tænker økonomi, fordi det er jo en, det er en ret hurtig ekspansion, når man er sådan helt, helt nystartet og kun lige har et APS og, hvad ved jeg, Hvordan får man det til at hænge sammen, så man kan åbne nye butikker så hurtigt? Man, man, gør, man sørger for, at ting koster så lidt som muligt. Øhm, og, og det, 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 var i starten jo meget små forretninger, vi havde. Øh, og så koster et kasseapparat 1.500, og så kan du lege en dankort så kan du købe en, kasse i, eller en disk i IKEA, og så står vinen i papkasser, og så skal du bare have et bord at stille vinen på. Så det kunne, det kunne man åbne meget billigt, men klart, det kostede penge. Æm, de forretninger, vi har flyttet til siden, meget større butikker og, og, og pænere indrettet, de koster så meget, at det vi ikke haft råd til at gøre. Æh, skulle man have gjort det fra starten af, så havde vi ikke engang haft råd til at åbne en forretning med startkapitalen på 125. Så jeg har sådan taget det, at man skal kravle før man kan gå, så for at skrive penge sammen, Æm, og så skal man bare være over sin, sin, sin økonomi virkelig følge med i en ting er, at man tjener penge på det, man laver, men også likviditeten. Sørg for at lave nogle, nogle aftaler med, med leverandøren, der siger, Jamen, nu åbner vi en ny forretning. Har I ikke lyst til, som en tillykke med en ny butik, lige at sige, så får I lige noget ekstra kredittid, sådan at du ikke skal betale alting oven i hinanden. Det er også tungt at skulle lægge de tre måneders depositum i en ny forretning, når du har så lidt kapital. For det var den kapital, jeg startede op med. Jeg har fået en kreditfacilitet ved banken siden, men bankerne er, har endnu til gode at vise den suveræne velvilje for, for det, vi laver. Men der står vi jo ikke anderledes end alle mulige andre detailhandlere. Det er jo ikke en yndlingsbranche for bankerne at hjælpe. Så derfor skal man sørge for at, at have styr på likviditeten. Og, og, og har det lykkedes? Altså har man kunne få den her velvilje fra leverandører for eksempel? Og? Ja, det synes okay. jeg helt øh, Og jeg, der tror jeg, der er mange, der ikke bruger leverandørerne så meget som vi gør. Nogen kan måske være tilbøjelige til at se deres leverandører som nogen, man bare skal presse så meget som muligt. Og så, så er der bare ikke, og når man har fået sin vare, så ikke snakke med dem. Selvfølgelig skal de presses, og de kan sagtens tro, at blive presset noget mere. Men man skal jo sørge for, at, at, det er noget, at begge får en god forretning ud af. Så den dialog har jeg altid kørt meget med folk, fortalt dem, sagt til folk, sagt til leverandørerne, du vil gerne sælge vin til vores forretning. Det er jeg rigtig glad for. Nu sætter jeg dig lige ind i, hvad det er, der er i vores plan. Så de ved, at det er ambitionen at have forretning over det hele. Så de kan se, at der er mulighed for at vokse sammen med os. Så hvis de tænker, hold da kæft, skal han ikke lige have 14 dage mere kredit? Så, så er jeg glad for, at jeg har overbevist dem om, at de tror på det, vi laver. De kan se, når vi har fordoblet omsætningen hvert år, vi har været i gang indtil nu, at der sker sgu noget. For det betyder også, at vi skal have dobbelt så meget vin ind. Så på den måde kan man godt øh, overbevise dem om det, men det er vigtigt at holde dem rigtig tæt øh, til sig. Jeg sender et nyhedsbrev ud en gang om måneden til mine leverandører, for at fortælle, hvad der sker siden sidst. Hvad er gået godt? Hvad er gået skidt? Hvad er planen? Kan I hjælpe os med at finde butikslokaler i København? Fordi det har vi lyst til at lede efter nu. Kender I nogle dygtige medarbejdere? Alting. Bruge hinanden som samarbejdspartnere. Fornuftigt. Nu siger du det her med København, og du sagde, at planen fra starten af har været at skulle skalere det. Ja. Øhm, rykker I udenfor Aarhus på et tidspunkt? Helt bestemt. Øh, min, mine gode venner og, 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 og flere kunder i forretningen ville have hørt mig sige, nærmest for day one næste år, så kommer vi til København. Det har vist sig, at det var der ikke lige penge nok til. Og vi har fundet ud af, at vi vil heller lige finpuds konceptet i Aarhus. Finde ud af præcis, hvad er det helt rigtige koncept, så vi skal lære det rigtige. Og det har vi nu. Så nu er jeg meget sikker i, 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 min udmelding, når jeg siger, at til næste år, der, kommer, der får vi den første forretning uden for Aarhus. Forhåbentlig to eller tre. Og det ville være mærkeligt, hvis den egentlig ikke kom til at ligge i København. Fordi der har vi mange kontakter over, og det er en, den, den, største by i, i, landet, og vi synes til synd, at København ikke skal have en smag butik. For det er sgu den fedeste måde at købe vin på. Nu siger du to eller tre butikker. Er det, er det jer selv, der finansierer det, eller har I tænkt at tage nogle folk ind, eller hvordan? Altså, det, der står vi jo skal til at overveje. Det er sådan, konstellationen i vores forretning er, at jeg er 80 procent og så er der nogle, øh, nogle nogle mentorer der har kommet med, med råd og vejledning øh, der er det 20. Øh, men men har ikke skudt kapital ind så vi har ikke fået et en, et kapitalinvestorer og det kunne vi godt begynde at kigge os øh, omkring efter nu øh, vi sonderer lidt markedet for at se jamen, hvad kan vi få for x antal øh, procenter fordi det for os handler det om selvom vi har nået en god volumen nu og nå endnu mere volumen jo mere volumen vi har Uh, jo federe vine kan vi uh, få hjem, jo bedre oplevelser kan vi levere til folk, flotte forretninger uh, kan, vi, kan vi, klare. Men en til to forretninger kan vi selv finansiere til næste år. Men, men det ville være rart at få på en eller anden måde skaffe sig en pose penge, så det kan gå stærkere. Uh, vi, uh, vi, synes, vi, føler os ikke i truet af nogen i, i, i branchen, men, men uh, vi vil jo gerne sørge for at være uh, så bredt ude i landet, Æh, inden at der er nogen, der finder ud af, at det var sgu da sjovt. Skulle vi egentlig også lade folk smage først? Æh. så derfor øh, er vi på udkig efter kapital. I, er ikke tro I føler ikke troet af nogen, men, men, alligevel, jeg tænker, vinhandlen i Danmark eller vinmarkedet der er jo kæmpestort. Der er supermarkederne, der er flere forskellige større kæder. Æh, så der må jo være en del kapital og en del konkurrence. Men det er, er der tror. også bestemt. Æh, altså, jeg tror, at supermarkederne sælger mellem 80-90% af alt vin herhjemme. Så, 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 det er et godt sted at pege på, at der er selvfølgelig meget konkurrence der. Vi har fra starten af sagt, at vi vil ikke kun ind og slås med de sidste 10-20 procent med de andre vinhandlere. Vi vil rigtig gerne flytte noget salg fra supermarkederne. Og det er jeg helt sikkert på, at vi gør. Øh, det jeg oplever hver dag i butikken folk, der siger, at jeg plejer at købe vin i brusen. Men lige pludselig så kommer jeg til at tænke på, hvor er det svært? Jeg kan ikke smage det. Jeg kan ikke spørge nogen til råd. Jeg står bare og kigger. Det er lidt lotteri. Man siger, det, jeg sagde med en pæn hest, der er på den, den tager jeg lige. Og det er desværre ikke et kvalitetstegn. Så derfor flytter vi mange over i vores forretninger. Der er jo masser af vinhandlere også i Aarhus. Og det er jo helt klart nogle tunge drenge, vi er op mod. Men, men, men vi gør det anderledes. Og, og, og vinbranchen er ikke et sted, man skal instant kan gå ind og tjene en masse penge. Danmark er et land i verden, hvor der er flest vinimportører i forhold til antallet af indbyggere. Men så gengæld synes jeg også, det er en branche, som, som snorks over. Som, som ikke har udviklet sig i mange, mange år, som har et ry af at være, øh, om ikke snoppet, så i hvert fald bare enormt kedelig. Og der vil vi gerne ind at, at det behøver det slet ikke at være. Så der er rigtig god plads til den måde, vi gør det på. Og der er der mange af vinekæderne, de etablerede, som jeg synes er så kedelige, at de helt sikkert også kan se deres egne regnskaber nu. Og det er, ikke, det er ikke vores skyld, så meget føler vi desværre ikke nu. Men det er simpelthen deres kedelige måde at sælge vin på, at det er svært, det er op ad bakke, og den almindelige type vinhandel, som mange kender den, øh, den, den, er på vej ud. Det, det kan ikke, der, de har ikke en eksistensberettigelse. Der skal ske noget mere, og det er det, vi være. Jeg tænker, øh, en af de ting, I også øh, I måske ikke har sat så meget, så meget på, men som I har, det er en webshop på jeres hjemmeside, smagførst.dk. Ja. Øh, hvad er ideen med den? Det, det, virker jo lidt mærkeligt i forhold til, at man skal gå ind og opleve ting. Helt sikkert, helt sikkert. Altså, det, det skal, man skal jo i dag have øh, en, en, hjemmeside. Øh, også når man har en fysisk forretning og kunne argumentere over for fremtidige investorer og hele tiden bare over for sig selv, at det er, her, du laver, af en butik med fremtid, så vi er du nødt til at spille på den side af banen også. Så vi gjorde det lige så meget til at starte med for at have en måde at vise vores vine frem på. Utrolig mange i dag tjekker vores vine ud på hjemmesiden, inden de kommer ind i forretningen. Så de faktisk allerede ved, hvad vi har i mange, inden de kommer derind. Og det kan de jo kun gøre, fordi vi sørger for at have en hjemmeside, som er opdateret med vinene. Der kunne os meget bedre med vores hjemmeside. Men da det ikke er der, vi sælger øh, til nærmest vis, øh, øh, mest øh, vin, så øh, har vi så gode at fokusere noget, noget, noget mere på den. Det er klart, at vin der bliver solgt i butikkerne. Jeg ved, at der findes rigtig mange, også nogle af de helt store i den danske vinbranche, er webbaseret. Men, men groft sagt, så synes jeg, det er sgu noget fjolleri at køre vin på nettet. For så gør du det igen, uden at have smagt det. Det kan godt, at den har fået fem stjerner i avisen, eller at naboen synes, at smager godt. Men det er altså ikke en kvalitetstempel alligevel for dig. Så det skal smages først. Og selvom vi har nogle smarte tricks i ærmene, så er det lige nu kun muligt at smage først i butikken. Okay. Men, men hvad er ideen så med at have selve shoppen på hjemmesiden? Det er at give dig mulighed for at genbestille vine. Det er, hvis du, hvis du var til bryllup og smagte en fantastisk vin og finder ud af bagpå, hvor der står skulle smage først, så kan du gå ind og bestille den derinde. Så vi giver dig den mulighed og giver mulighed for at gå ind og bestille vins afhængig i butikkerne. Det er, men selv hvis den ikke bliver brugt, ville vi stadigvæk skulle have den slags uh, uh, information delt ud til folk, så de kan se, hvad vi har i butikken. Uh, men det er under 10% af vores omsætning, som bliver genereret på hjemmesiden. Jeg skal have morgen om der er kommet nogle ting fra Twitter? Lad os se en gang. Ja, det er der. Um, <clears throat> vi har først Vivi, som spørger, Hej Morten, hvordan måler I, hvor jeres kunder kommer fra? Jeg tænker, i henhold til at bruge markedsføringskronerne bedst. Det, og det er sådan noget, som vi rigtig gerne vil kunne gøre noget mere ved. Øhm, lige nu, der kan vi se, hvor dem, vi melder ind i vores vinklub, de, de kommer fra. Øhm, og det, men det er faktisk det bedste, øhm, vi kan gøre. Vi har endnu ikke en, en smartere måde øhm, at gøre det på. Det er sådan et spørgsmål, som er er rigtig godt stillet, det er fandme vigtigt, men det er, jeg svarer lige så vagt, som jeg plejer, fordi det har vi. Det, det, der, der, man skal måle, måle, måle på alt, hvad du kan, og der er vi ikke kvikke nok. Så, så den eneste, jeg, jeg kan have, det er, det er en mavefornemmelse, når jeg står og snakker med folk i butikken, men det kan du sgu egentlig ikke tage strategiske beslutninger ud fra. Men, men den her vinklub, vi har, som du siger, det, det er gratis at melde sig altså til? Det kan altså være med, og et... et, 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 et Vores vinklubmedlemmer er vildt glade for at være med, så de bliver ikke overrasket, når jeg siger, at i princippet er det jo en, en, en mailingliste med udvidede fordele. De første par år, der, der spurgte vi folk i butikken, hey, har du ikke lyst til at komme på mailinglisten? Det lugter af spam, når man siger sådan nogle ting. Så vi omdøbte den, kaldte den vinklubben og sørgede for, at folk får nogle ekstra tilbud. De kan købe en månedens rum, en månedens whisky til nogle gode priser hver måned. De får tilbud, der kun gælder dem er de første, der bliver inviteret til, til som vi jo altid har begrænset den tabletter til. Og det er noget, der virker. Og det er enormt vigtigt. Det er meget, af vores markedsføring består i den her vinklub, hvor vi har over 3.000 medlemmer nu. Og det er så vigtigt for, jeg kan ikke komme i tanke om en fysisk forretning, hvor det ikke er en god idé at få samlet folk ind. Og så skal du sørge for at skrive noget relevant ud til folk, så de gider åbent. Vi har en meget høj åbningsrate, og det kæmper vi for hele tiden, at vi sørger for, at, at det er nogle gode tilbud, de får, men også, får nogle, nogle oplysninger, der er nemme og overskuelige at kaste sig ud i os. Og i forhold til det spørgsmål, der kom, bruger I så den information? For folk skal vel tage lidt information ind, når ja, de tilmelder sig. Eller det, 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 det gør de. Vi er lige på nippet, når jeg nu kommer hjem fra min Københavnertur her, så går vi i gang med at implementere vores nye system, som snakker sammen med vores mail- og vinklubsystem, så vi kan samle endnu flere informationer ind. Så vi kan se, hvad de købte sidste gang, for eksempel. Men lige nu kan vi kun se, hvor de er fra, og hvor gamle de er. Okay. Hvor de er fra, får at tjekke, hvor langt kan vi egentlig lokke folk, hvor langt, hvor langt kører de, efter at smage første butik, og det er meget aarhus folk. Hvor gamle de er, spørger vi for at bekræfte os selv i tesen om, at vi har et meget yngre publikum en gennemsnitlig vinhandler. Har vi har rigtig mange studerende, 18-, 19-årige, 20-årige, nye vindrikkere, og det er der ikke mange af de andre vinhandlere, der har. Og det er jo fedt, at vi har dem fra starten af. Chancen for at lære dem om vin på den måde, vi gerne vil øh, snakke om vin på. Spændende. Der, er der sidder derude, husk, at hvis du stiller et godt spørgsmål, så kan du deltage i lovetrækningen om en af tre af de her bøger fra Dana, som hedder Selvstændig med Vilje, som er altså en masse portrætter af folk, der er selvstændige. Meget inspirerende bog. Morten, er der flere? Ja, vi har Jesper Have, der spørger, har I kun mærket et fald i salg, da jeg åbnede de nye butikker? Altså har, har du mærket salg i de forretninger, du havde i forvejen, da ja. du åbnede nye? Ja, der har været en, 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 en vis grad af cannibalisme. Øh, men det har hurtigt indhentet sig. Øh, men da, vi, da jeg åbnede butik nummer to, og så allerede et halvt år efter åbnede nummer tre, øh, det var nok lige hurtigt nok øh, tempo. Øh, og der er folk, der har sagt til mig, skulle du ikke lige have slappet lidt af. Men mulighederne bød sig, og jeg slog til. Og det er jeg glad for nu. Men, men, men i bagklodskabens lys kunne man godt have gjort det lidt, lidt lang, i et langsommere tempo. Helt sikkert. Men desværre er det jo ikke noget, man, man kan nå at gøre noget ved. Nu er vi rigtig glade for de tre forretninger, vi har. Og det har givet os hurtigt den volumen, vi gerne vil have. Så vi får kørt noget vin igennem. Og det har givet os... Det har også givet os den erfaring. Det har givet mig den erfaring som, som, leder at kunne styre tre forretninger. Og nu kommer den næste test, så når man skal styre en forretning, som, er, som ikke ligger inden for cykelafstand af min bobel. hvis når vi skal have en forretning i København eller uden til Aalborg til, til, næste år. Jeg tænker også, selvom de ligger forholdsvis tæt på hinanden, når der kommer den her kanibalefekt, så ligger de jo i nogle forskellige bydele. Kan man udnytte det på nogen måde? Helt sikkert. Altså, øh jeg har fra starten af øh, tænkt, at vi, vi skal prøve det her det skal, det skal bare det skal testes. Jeg tror så meget på, at det virker, så får bare fuld hammer. Så, øh, så derfor åbnede vi bevidst, da vi åbnede nummer 2 og 3, i en del af byen, hvor der bor rigtig mange studerende. Og en del af byen, hvor jeg tror at jeg aldrig, vil har set nogen i butikken under 40. Øh, fordi i Højbjerg, hvor den ene, øh, ligger syd for Aarhus, det er tæt på Skåde. Det der hus, de koster rigtig mange penge. Det er der, hvor man er vant til at, at købe seks flasker som minimum ad gangen. Øh, og det er enormt fedt, at vi kan se, at at også det segment derude er helt vilde med det, vi laver. Selvom man kunne sige, at de er jo meget erfarne vindrikker, men selvfølgelig vil de også gerne vide, hvad de kører med hjem. Og det er også rigtig rart at se, at butikken i den nordlige del af byen, hvor der bor mange studerende, at den har vi også gang i. Så vi har en meget bred kundegruppe, vi kan, vi kan skyde efter. Og det, det, er vi glade for. Det er fedt at kunne se. Så jeg, når folk spørger for eksempel, jamen, hvor vil du åbne henne i København? Jeg er jo altid modtagelig for gode idéer, men også meget fortrøstningsfuld. Fordi at, når vi kan have tre i en stor provinsby som Aarhus, så kan der jo sagtens lidt mange herover. og jeg er meget fortrystning med, at vi kan finde på at lægge os, hvor det skal være. Men udnytter I, at det for eksempel er studerende i den ene og, og lidt ældre, en lidt ældre målgruppe i den anden? Altså er det forskellige produkter, eller der er, er det ikke nu. eller hvordan gør I? Ikke endnu. Ikke vi, vi er helt klart åben over for at skulle have forskellige produkter, men, men, men man kan egentlig sige, det er heldigvis af verden ikke så, er så simpelt, at man kan sige, de unge kan lide det her, og de, andre, og de ældre kan lide øh, det her. Så, så, det er meget de samme vine, men der er egentlig bare en stor forskel på, hvor meget de kører hjem ad gangen. Øh, man kan godt se, at på en SU, så er der ikke likviditet til at have 12 flasker øvningsvin i stående derhjemme. Så den kører de løbende, men, men dem øh, med en mere øh, stærkere økonomi, de, de, kan godt have meget stående derhjemme. Så, men, men jeg er altid øh, klar på at, at finde varenummer, som passer til lige præcis det segment, der efterspørger det. Vi er jo et koncept, et og man skal kunne genkende, at man er i en smag først butik Men Men ham, der har ansvar for forretningen, hvis han synes, nu kan vi sælge noget mere fransk, det vil jeg gerne prøve at have i butikken, så gør vi det. Der må gerne på sigt være en forskel. Så man kan sige, hey, jeg var sgu i Smag først i Aarhus. Der har de enormt meget portugisisk. Det har de ikke i København, hvor jeg plejer at handle. Det ville være fedt. Igen for at give en oplevelse af at være et andet sted, at det ikke bare er en kopi. Spændende. Et spørgsmål mere? Vi har Kim Winberg, der siger, at han læste en artikel på AOA, og det må være alt om Aarhus, at du ikke er til nethandel, men kan se, at I har en webshop. Hvad fik dig til at vælge en webshop også? Som vi snakkede om før, så er det jo for at... For at vise det er den bedste måde at vise vores vine frem på, på nettet. Og vi sælger jo også noget. Så det er det, vi har valgt. Det er derfor, vi har valgt at gøre det på den måde. så for, at folk kan... Tjek vinene hjemmefra, bestil, hvis de har lyst, men jeg må sige, altså, kom ind og smag dem først i butikkerne. Det er øh, det vigtigste. Og det vil også være det fremtidige koncept i forhold til webshoppen, at det ligesom er sådan en genbestillingsting? Det hvad? er jo øh, teknisk muligt at sende folkens smagsprøve ud, så det kunne godt være, at vi kaster os ud i det en dag. Øh, men det er en omstændig proces, øh, så, og oplevelsen er bedst, når man smager det i, i butikken. Øh, men, men, men hjemmesiden er øh, den her præsentation af, hvad vi laver. Altså, når jeg nogle gange støder på øh, øh, up and coming øh, koncepter med fysiske forretninger, at de ikke har en hjemmeside med deres varer på, det er jo katastrofalt. Øh, jeg kan godt se, at der ligger noget arbejde i det, øh, og det koster mange penge at få et, øh, nogle, nogle systemer, der er, er rigtig smarte, men, men det skal man have. Folk vil rigtig gerne research derhjemme, hvad kan man få i den her forretning, og det giver webshoppen mulighed for. Interessant. Næste spørgsmål. Ja, der er ikke flere for Twitter lige nu, men jeg har da et salg. det? Du, det lyder som om, du kun sælger til, til forbrugere lige nu. Æm, har du overvejet at sælge til forretninger også? Eller til den business til business? Det, altså, det gør vi også i, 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 det, udfra, i, det, i det, omfang, at det kommer, det kommer, til os. Jeg har valgt at, det, det salg, jeg bygger op, har jeg valgt at bygge op som noget salg, som jeg også ved, jeg har, når jeg er på ferie eller er i København. Meget erhvervssalg bliver knyttet til, til den person, der er ude at sælge det. det. tror jeg, alle der sælger erhverv vil genkende det til. Så derfor har vi ikke nu sat turbo på, på den slags salg. Det kommer nu her til, til efteråret, fordi jeg har fået nogle dygtige kolleger, der kan tage sig af den ting. Men jeg vil være ked af at have opbygget masser af erhvervssalg, som så forsvinder det øjeblik, jeg skal lave noget andet. Og derfor er jeg jo rigtig stolt over at kunne sige, at de penge, vi omsætter for i dag, det, det er en indtægt, der bliver ved med at være der. Også selvom det nu er min, min kollega, der passer butikkerne hjemme i dag. Ja, og det her med, med kolleger, hvor mange ansatte er det, du har nu? Jeg har tre fuldtidsansatte og, og tre deltids. Øhm, jeg ansatte først, først, var det kun deltidsfolk, jeg havde i gående, fordi at vi kun havde åbent om eftermiddagen, øh, og jeg synes ikke, jeg kunne tilbyde fuldtid. Øh, skulle jeg gøre det igen, så ville jeg klart ansætte en fuldtidsansat så hurtigt som muligt. Jeg hører rigtig mange små iværksættere, der siger, at det, bliver, det bliver noget bøvl, når man får ansat folk, og det, er, og det koster alverden, og det, er, men hvis ikke du er klar til at gøre det, så er, du, så er du ikke ambitiøs nok. Så må du affinde dig med, at du skal stå i din forretning alene resten af dit liv. Ha' modet og vær ambitiøs. Få ansat en med det samme. og så du har en at spare med. Så du har en, der, øh, du kan lægge noget ansvar over på. Øhm, det er rigtig rart, og det har givet mig enormt meget øh, at have nogen, som, som laver det hver dag. Fordi deltidsfolk og dem, jeg har haft, har været suveræne. Men det ligger jo i, øh, i arbejdsbeskrivelsen, at det er noget, de laver at de ikke laver hele tiden. Så der er andre ting, der også har deres opmærksomhed, og jeg kan jo rigtig godt lide, at folk så meget som muligt tænker at smag først, fra de stopper om morgenen til de går i seng om aftenen. Så er de bedre kolleger, bedre sælgere, bedre medarbejdere. Og du står jo også selv i, i jeres hvad skal man sige, hovedbutik. Ja. Æ, er, det, er, det, fuldtid, du står der også, eller du må have masser af andre ting? Ikke mere. Der er mange ting, man også skal tage sig af. Jeg er rigtig godt lide at arbejde i, i butik, og vil aldrig holde op med at gøre det, men, men der er ting, som, men desværre kun selv øh, kan, kan tage sig af. Så, så der bliver mere og mere øh, kontortid. Øhm, men, øh, men der er stadigvæk også tid til at tage spidsbelastningerne fredag og lørdag, hvor vi jo har travlest. Ellers skal være på arbejde, for der sker noget. Der får vi virkelig solgt noget. Jeg tænker, hvis I, hvis, I, hvis I kommer ud i andre dele af landet, eller måske hele landet på et tidspunkt, så kan du jo øh, formentlig ikke stå i, i butikken i Aarhus også. H hvad skal der ske med virksomheden der? Jamen, altså, vi, vi er jo allerede klar til at gøre det nu, altså jeg, jeg har jo en, jeg arbejder sammen med nede i, i, i butikken, den midtbybutikken, det vi kalder Flagship Store. Øh, og han klarer det jo i dag, og så vil det jo også være der. Øh, så, så vi er klar til at, at skalere det videre, jeg kan tage over og starte butikker andre steder. Øh, og det er også en del, som, som jeg har været glad for, og det der mig meget ved at være iværksætter. Altså, jeg er bit af det nu, jeg, jeg er iværksætter øh, for livet, fordi det er noget, der, der udvikler mig hele tiden. Øh, da jeg startede op, så var det rigtig spændende at sørge for at få købt de rigtige varer ind og stå og sælge dem. Men i takt med at virksomheden vokser, så får du flere og flere roller. Jeg har valgt ikke at læse på, på andre i skole og lære en masse ting der. Jeg lærte real life ved at prøve og så skulle teste mig selv som, som leder, som sælger, som, som planlægning af den overordnede, overordnede markedsføring. Finder af de rigtige lokaler? Jeg, får, jeg har en masse kasketter, jeg kan tage på i min virksomhed, og det synes jeg er super fedt. Sådan at mit arbejde er anderledes nu end det var for tre år siden, da jeg startede, og det vil være anderledes om tre år. Så man hele tiden laver noget, noget nyt og noget spændende. Og det, det, har sikret mig, at jeg altid har lyst til at, at være iværksætter. Det er super fedt. Skal, det, skal, den udvikling også være i selve konceptet? Det er et meget, meget, som du også sagde til at starte med, at det er et meget simpelt koncept, fordi simpelt er et godt ord i, i den her samling. Skal det udvikles også? Helt sikkert, og det, det, har det gjort fra starten af. Altså, øh, som sagt, så, så så jeg har lært rigtig meget inden på det sidste år, hvor vi, hvor vi har udviklet det, og der kommer flere og flere ting på nu her. Vi skal til at sørge for til efteråret, hvor alle vores vinklubmedlemmer får deres et medlemskort, som de også kan bruge til at spare spar penge på til vores tilknyttede restauranter og sådan nogle ting, så man får ekstra fordele at være i vinklubben fx. Der bliver hele tiden mere. Vi har taget olier ind, som du også kan smage først på dem. Så udvikler os meget, øh, og det skal vi blive ved med at gøre, øh, både på, på varefronten og på måden at sælge det på. Øh, vi må ikke blive, jeg er da sikker på, at de store vinkæder har måske været nytænkende en gang. Det er holdt op nu. Vi skal jo heller ikke om 25 år være dem, man siger, hold kæft, hvor er det kedeligt. Så vi skal udvikle os hele tiden, både som koncept, men også udvikling for, for, for os, der arbejder der, så man ikke øh, synes, man i 25 år har lavet nøjagtigt det samme. Det er vigtigt for at holde på sine medarbejdere og holde sin egen gejst. Tror der er et spørgsmål mere fra Twitter? Sikkert. Vi har fået et par stykker mere. Vi har Vivi igen, så spørger, jeg, hvor meget bruger I de sociale medier til at få folk ned i butikkerne? Øhm, mere og mere, skulle jeg sige, men uh, vi er vi satme også startet fra et lavt sted. Uh, vi har jo en Facebook-side, som vi uh, for eksempel bruger til at gøre opmærksom på vores uh, vinbar, som er en, en bar, vi laver i vores lokaler i Midtbyen hver fredag og lørdag, hvor man simpelthen kan komme ind og købe et glas vin, købe en lille vinsmagning, hygge lidt med det. Men vi har planer for, at der skal ske mere på Facebook, at vi for eksempel vil smide vinbeskrivelser, billeder af nye vine op. Men en, en, en strategi er noget, vi har i styrbeskeden. Der, der kan man bruge meget mere. Hvordan kan det være? Fordi nu er du selv rimelig ung jo, og de fleste unge mennesker bruger Facebook rigtig mange timer om dagen og Twitter osv. Og der har du helt ret, men indeni, der er 79. Okay. Jeg har ikke det talent for teknik, som man kunne forvente af min generation. Jeg far vildt i en telefon med touchscreen, og jeg fik Facebook som en af de sidste i verden nærmest. Så der er oplagt muligheder for at bruge de talenter, ens kolleger har med den slags ting. Fordi der er jeg slet ikke i front. Det, det, og man, man skal sgu erkende, når, der, når man har nogle begrænsninger, og dem har vi jo alle sammen rigtig mange af. Men øh, Så derfor har vi, øh, har vi haft en Facebook-side fra starten af for eksempel, men Facebook er det eneste sociale medie, vi arbejder øh, på, og det er først for nylig, at den regelmæssigt bliver opdateret med en eller anden form for, for information. Okay, interessant. Så har vi Jesper Have, der spørger, kan I mærke kulturforskellen i de forskellige dele af Aarhus set i forhold til jeres salg, og hvad for produkter I sælger? Ja, det kan vi helt sikkert. Der er øh, salg per ekspedition er lavere, der hvor at øh, indkomsten er lavere, øh, salg per ekspedition er højt i Højbjerg Skåde, hvor at, at folk øh, har øh, flere penge. Det kan, det kan vi helt sikkert mærke. Og der er også, så altså, folk har en masse, øh, mange har nogle, nogle idéer, nogle, nogle tanker omkring øh, vin, som de har lært sig selv igennem mange år, og man siger jo ældre vindrikker man er, jo mere forhibbet er man måske på at sige, uha italiensk vin er sgu altid godt, eller fransk er sgu også det bedste. Hvor at når man er ny vindrikker, altså som vi har i butikken i Nord for eksempel, de er mere åbne. Og, vi kan lige begge typer kunder lige godt. Men allerhelst er vi rigtig glade for, når folk kommer ind med et helt åbent sind og siger, jeg vil bare gerne finde noget, der smager godt. Og, der, der kan, og det at have drukket meget vin og vide meget om vin godt, der kan man godt spænde ben for sig selv, når man siger, italiensk, det kommer man sgu aldrig fejl af. Og det er i tilfælde af, at nu at der sidder nogen derude, der siger det samme. Det er faktisk lige så dumt som at sige, at man overfører det til noget, som vi alle sammen har interesse for. Nu interesserer jeg mig for vin, men også for kvinder. Og man kan bytte om med køn, som man nu har lyst til. Men siger man for eksempel, at italiensk vin smager altid godt, det er altid det bedste. Det er til at sige, at piger fra Herning er altid de sødeste. Og det ved vi jo godt, det gælder ikke. Så toglig generalisering må man ikke lave om kvinder, så toglig generalisering må man ikke lave om vin. Keep an open mind og giv dig selv nogle gode oplevelser, smagsoplevelser, når det kommer til vinen. Hører jeg da så også sige, at, at butikken med, med den lidt ældre befolkning er lidt sværere at danse med? Det, jeg tror ikke, der er nogen, der føler sig øh, fornærmet, når øh, at, at, at der, der er de mere vanedyr ude øh, på mange punkter. Øh. Så derfor har det også været den butik, der har taget længst tid at løbe i gang. Fordi hvis man er vant til at køre hjem fra arbejde og parkere, der man plejer at handle sin vin, hvad enten det er i Brogs eller ved en anden vinhandel, så skal man lige have hørt af nogle omgange, at der findes noget, der hedder smag først. Øh. Hvor at øh, unge studerende øh, lader til at have en tendens til at være hurtige ned og sige, det skal vi skulle lige prøve. Øh, de har også mere tid, studerende, så det kan også være en grund. Øh, men så der, der er helt sikkert, øh, Men slet slet ikke. Øh, altså, jeg er helt sikker på, at vi har det mindst konservative øh, kunder overhovedet, fordi at de ligesom også griber og tager imod ideen om, hey, lad os bare smage det. Man går jo ikke ind i en butik for at sige, at jeg vil have en, øh, en, en vin, der er fra. For eller Bulgarien eller Italien. Men man vil jo egentlig gerne have noget, der smager godt. Og det er det, vi tilbyder folk. Du finder noget, du godt kan lide. Jeg tror også, der lå i det spørgsmål, der lige kom, øh, som jeg hørte det i hvert fald, om man sælger nogle forskellige typer af produkter. Ja. Er, det, er det altid de dyre I sælger i Højbjerg, og altid de billige? Nej, I ikke. Dem? Altså, der er en forskel på salg af produkter. Jeg tror fx, der bliver solgt mere, øh, bare for at tage at nu går vi ned i helt detailsnak omkring, hvordan, hvad er det, man sælger inden for vin. Der bliver nok solgt noget mere fransk i, i Højbjerg fordi der er en generation, der handler derude, som har været vant til at drikke mere fransk, som efterspørger det. det har vi måske mindre i de andre forretninger. Men jeg har til gode her også at få mit nye fancy kasserervort som jeg har snakket over for mine kolleger i et par år nu. Nu kommer det næste uge, for der kan vi også se hvad enkelt varenummer. Lige nu, der har jeg kun en fornemmelse af, hvor meget vi sælger, når, vi, når jeg kan se, at vi har købt ind med mit nye system. vil jeg kan se, hver gang vi sælger det også. Og det har taget meget tilløb til at få gjort, men det er, som der også var et spørgsmål om tidligere, omkring, hvordan, hvordan tracker I, I ting, og det skal man bare gøre noget mere. Så hurtigt som muligt få nogle systemer ind, der gør, at du kan se det, så du ved præcis, hvad du sælger, hvornår. Fordi jo flere tal du har, jo mere kan du styre efter. Øhm, bare tag sådan en ting som at sørge for at få, få lavet din daglige bogføring, så du ved, hvor, hvordan er det gået, øh, eller din månedlige bogføring. Øh, I alt for lang tid, så var vi bagud med det. I princippet, så betyder det, at du ikke ved, om du tjente penge i sidste måned. Så du ved ikke, om du skal ændre på noget, det du gør. Jeg øh, får nu hver måned et øh, tal for, hvordan det er gået, og det er jeg enormt glad for. Og kan slet ikke understrege nok, hvor vigtigt det er. Selvom man som øh, ny iværksætter sidder og siger, det er sgu dyrt at have en bogholder. Jeg prøver selv at gøre det. Det gjorde jeg også. Og selvom jeg godt kunne finde ud af det, så er jeg ikke blevet en iværksætter, fordi jeg godt kan lide bogholderi. Fordi jeg kan nogle andre ting. Så hvis ikke man har råd til at betale en bogholder, så er du bare ikke dygtig nok til det, du så skal leve af. Øh, for en bogholder skal man have. Har du ikke dine øh, tal løbende svart til at styre et, øh, et skib i blinde, at du kun sådan lige en gang, når du får et årsregnskab, åbner øjnene og ser, hvor jeg sejler hen, og så lukker igen, og så bare håber på, at det er rigtigt, det du gør. Det er så vigtigt. Øh, så meget tal og statistik som muligt, selvom det kan være kedeligt og dyrt at samle ind. For så er det bare mavefornemmelser, du kører ud fra, og det kan man ikke. En spørgsmål mere? Vi har Ole Pedersen, der spørger, hvad er den mulighed med en shop-in-shop i andre detaljhandelsbutikker? Vi har helt klart øh, over det også. jeg øhm, lige forklare mig, som ikke er så meget inde i detaljhandel? Hvad er jo, en shop and jo. shop? shop and shop betyder, at øh, der ligger en butik inden i en butik. Sjovt nok. Frit oversat. Shop shop. Øh, øh, og det kunne være for eksempel, øh, i vores tilfælde kunne det være i en, en stor slagterforretning, som siger, hey, vi vil også gerne sælge, sælge smag først vin. At det, for at få vinen ind og det på den her måde. Uh, man kender det fra meget uh, kosmetik- og tøjforretninger, som kan have uh, shop-and-shops i, i store uh, varehuse rundt omkring. Um, det har vi helt sikkert tænkt over. Det kunne være en, en, en udviklingsmulighed, som vi snakkede før også om. Vil det blive ved med at udvikle, og det vil vi gerne. Um, lige nu er det ikke noget, der ligger uh, i støbeskeen, uh, Men, men klart ringer der nogen og siger, hey, det kunne, det kunne vi synes, det var rigtig fedt, så skal vi jo kigge på det. Men jeg, det ligger lidt i trådet med også at lave, en, lave det som en franchise-koncept, som også øh, ligger i planerne. Men, men det, er, det er noget, der koster at, at få lavet. Og jeg synes også, at vi øh, mangler lige det sidste, så vi tilbyder en den rigtige pakke til dem, der enten skal betale for vores koncept i en shop-in-shop -shop, eller en, en franchise-model. Jeg, jeg skal lige herinde kunne mærke og sige, at sige, det er fandme helt rent det de får der. Er. Så de første forretninger, vi åbner, det vil være vores egne, almindelige, kontrollerede forretninger. Jeg håber, det var svar. Der er ikke flere på, øh, på Twitter. Det endelig ved med at skyde. Øhm, vi har talt en del om de her forskellige måder at udvikle forretningen på. <gør> der er den helt klassiske med at flytte til andre byer. Der er noget franchise, der er muligvis noget shop and shop. Øhm, hvilken vej vil I sådan satse mest på? Fordi man skal, jo, man skal jo formentlig satse et sted, eller hvad? Ja, og derfor er det også, at vi satser på vores egne forretninger i den, i den nærmeste overskuelige fremtid. Også for, så vi stadigvæk har hånd i hanke med, hvordan øh, <coughs> konceptet udvikler sig. Vi sørger for, at folk får den samme oplevelse øh, på Sjælland, på Fyn, i Aarhus. Æ, så for at kunne kontrollere det 100%, øh, <coughs> da, da det er det sådan, vi vil, vi vil gribe det an. <coughs> men det er okay. Vi skulle have haft noget andet end vand. Vi skulle have haft noget vin med. Det klarer vi den gang. Den tager vi næste gang. Men, øh, men, så så det, er, det er strategien, at gøre det, gør det på den måde. A franchise er jo fantastisk, og det har jeg tænkt fra starten af, også fordi det giver en god kombination af, øh, af at, at sørge for, at vedkommende, der, der, der driver forretningen, virkelig har incitament til at give den fuld gas. Det er der også andre værktøjer med, men, øh, men hvis du har en butikschef ansat, så kan du, så kan du kun bruge guldråden ved at give ham øh, ekstra penge, så han sælger godt. Øh, når du er franchisetager, så ejer du selv forretningen, øh, har selv øh, lånt penge til at, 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 at få den op at køre, så der har du ligesom hånden på kogepladen. Øh, der er også, også piskmuligheden, hvis ikke jeg sælger det, jeg skal. Så, så, er det sgu min egen økonomi, det ud over. Så, så, på grund af det incitament, så er det noget, vi vil kigge på ude i fremtiden. Men, men til at starte med, så vil det være vores, vores egne forretninger. Hvad med, med uden for landets grænser? Fordi hvis man har et stærkt koncept, så må det jo også kunne bruges andre steder. Helt sikkert. Og, jeg synes, det er ærgerligt at, at begrænse sig. Kun at tænke sig, at det, det er kun i Danmark, det her. Det får danske iværksættere og virksomheder og meget skyld for, at kunder ville være i Danmark og kun tænke på, på hjemmemarkedet. Øh, nu øh, er det jo lidt mere omkostningstungt i det hele taget at åbne forretninger, når, man har, når det er fysiske butikker, man skal åbne, hvis det er en, et godt netbaseret koncept. Men, øh, men vi har helt sikkert øh, også ambitioner og lyst til, at øh, øh, Nordtyskland, Holland England vil være oplagte øh, muligheder. Sverige og Norge vil også være, være oplagt, hvis ikke det var fordi, at det er umuligt på grund af den måde, de sælger alkohol. Øh, så det vil vi gerne. Øh, sådan noget som at have et ø i navnet, som vi hedder med smag først, skal jo lige justeres. Men konceptet kan helt sikkert gøres, og der findes lignende koncepter i både England og Tyskland, øh, som ikke gør det lige så godt, godt som vi gør, men som, som, som viser os, at folk er klar til at købe vin på den måde, at det ikke foregår i, i alle de her lille øh, for grænsen det hele. Så, så det vil vi rigtig gerne. Udmærket. Så har vi et spørgsmål mere fra Tyler. Ja, så har vi Mathias Monsted. Han spørger, har I tænkt jer at udvikle en app, så kunden kan finde den perfekte perfekt vin i hånden? jeg skulle altid åbne over for igen, så jeg, jeg, kan nærmest blive angst for, for apps, fordi jeg, der, der, er så mange, jeg bliver ringet op dagligt af, skal vi ikke lave et eller andet? Øh, der findes jo nogle fede vin-apps, man kan bruge i forvejen, men jeg kan faktisk ikke helt se, vi har det ikke på, på, på planlægningsbordet, fordi at jeg kan ikke forestille mig, at en app kan hjælpe en til at vælge den rigtige vin. Den kan selvfølgelig få, øh, komme nogle forslag til, hvad der passer til hvilken mad, men Vores idé, og det vi siger til folk hele tiden, det der er, at vores koncept Det er, jo, at du skal smage det først. Du kan ikke læse dig frem til, hvilken vin du godt kan lide. Den skal du smage. Så derfor øh, har en produktion af en app ikke første prioritet. Det, det må jeg nok sige. Der er mange fancy ting, man kan gøre, men, men det er faktisk så lavpraktisk og så enkelt, som man ikke kan sige mange gange nok, du skal bare smage først. Så finder ud af, hvad du godt kan lide. Det virker, som om I har taget... Øh hvad skal man sige, den omvendte vej af, hvad alle andre unge iværksættere gør det. lige nu. De fleste tager jo og laver noget webbaseret, og, og laver også nogle ting dernede fra. I har startet fuldstændig omvendt, fysisk nede i en kælder, og bygger det lige så stille op. Er det, er det fordi du er, hvad sagde du, 79 i? eller er det, er det en strategi for at prøve noget nyt, eller hvor, hvor, hvor kommer ind fra? Altså man, jeg regner med, at man starter jo altid øh, op med noget af det, man har lyst til og har talent for at gøre. Altså, og jeg havde ikke talentet til at, at, at programmere hjemmesider. Jeg synes jo, at er spændende. Og jeg vil aldrig udelukke, at jeg en dag kommer til at lave noget internetbaseret. For jeg har lyst til også en gang om mange år at starte andre projekter end smag først. Men som det startende projekt, det jeg kan, det var den fysiske forretning. jeg kan godt forstå, at mange bliver fristet af at, at lave nogle internetbaserede ting. fordi som jeg oplever det, og der skal måske sidde nogen derude, som, som har prøvet den her slags ting, og jeg er voldsomt uenig i, når jeg siger, at, at det kan gøres for lidt billigere penge. Det er nemt at komme i gang, og vi ser jo mange eksempler på, at det bliver solgt øh, ret hurtigt til en enorm øh, faktorgang af det, man har, øh, har smidt i det. Øh, hvor det med at åbne fysiske forretninger, det er tungere, det er mere administrativt, du skal have folk ud hver gang, altså øh, der skal stå og passe butikken. Øh, men det var, da, det var da, jeg havde lyst til, da jeg så pladsen i, i markedet. Og jeg er glad for også at kunne blive inviteret herinde i dag, at, at iværksætteri i dag ikke kun handler om at øh, og, øh, og starte noget, øh, noget webbaseret. For det kan godt være en tendens til, når man sådan snakker iværksætteri, så skal det være noget online, eller så skal det være det helt tunge, vidensbaserede øh, opfindet nyt lægemiddel. Jeg er rigtig glad for at kunne være ude og sige til folk, der har en, en, en købmand eller en, øh, en frisør inde i maven, at det skal man også kaste sig ud og gøre. Det kræver også modet. Og alt, alt, er, alt er lige fedt. Vi skal også, også stadigvæk have nogen, der, der tør det almindelige. For selvom at mange vil sige, at websal er det nye, øh, og, og det er det, og der er jo en kæmpe udvikling der. Jeg er jo gået ind i et, et vinemarked. Det sal, details, salget falder. Øh, men men der vil stadigvæk være, så langt jeg kan se ud i fremtiden, behov for at, øh, at købe varer i fysiske butikker. Vi mener så, at vi har fremtidssikkerhed også ved at sige, at det man kan i smag først, det er jo ikke bare at købe vin. Vi leverer en oplevelse, og det helt hardcore fysiske med, at du smører den først, det kan du ikke levere øh, på en hjemmeside. Så derfor føler vi os ikke så truet, som måske tøjforretninger ville kunne føle af, at salget lynhurtigt og nemt kan flyttes over på nettet. Det er lidt sværere at gøre med det, vi sælger. Noget af det sidste, jeg vil spørge om, medmindre der er flere ting fra Twitter. Jeg har et enkelt spørgsmål mere. Ja, så du er først. Øhm, det er Lars, der spørger, findes der en måde at vælge en god vin på, når man ingen forstand på vin har overhovedet? Ja, og det bliver, det bliver spurgt om rigtig tit. og, så, og det og, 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 Fordi vi vil jo gerne have nogle øh, tårnfingerregler for, hvordan gør man lige. Og jeg plejer ikke at sige, at du skal bare gå i smag først. Så kan du sagtens finde en vin, også selvom du ikke ved noget. Øh, fordi man kan købe vin i smag først, selvom du har ingenting ved, selvom du ved en masse. Det eneste du skal kunne, det er at, at, at du skal bare have på din smagsløg og kunne finde noget, hvad du godt kan lide. Og det kan vi fleste nikke, nikke ja til. Står man i et øh, supermarked og siger, hvad fanden skal jeg ikke lige købe? Så desværre så er du tæt på at være chanceløs. Og sige til sig selv, den er fra Italien, så smager den nok godt. Jamen det svarer til at sige, nu har jeg mødt en pige for Herning, der var sød, nu finder jeg en ny pige for Herning, så er hun nok også sød. Det er desværre ikke er tilfældet. Det er skide svært. Supermarkederne, som sælger det meste vin, er suverænt det sværeste sted at købe sin vin. Fordi der er meget sjældent råd og vejledning, og du kan ikke smage det. Hvor at vinhandler gerne skulle tilbyde råd og vejledning, og en gang imellem kan du smage lidt. Det mangler lige at, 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 at toppe op med det, vi gør, smage på det hele. Så desværre kan det ikke det desværre kan jeg ikke komme med en regel. Mange vil sige, en småfar vil måske sige, du vælger en god vin ved lige at mærke i bunden, hvor dyb den er. Så nem er verden ikke, det desværre. Æh, der kan selvfølgelig være noget om, hvis man kan have præferencer for blondiner, ligegyldigt hvor de er fra. Hvis man finder ud af, at der er en druge, man godt kan lide, så kan man gå lidt efter den. Men desværre, der er stad stadigvæk forskel på malodruen, for eksempel om den koster 25 kroner for en flaske eller 200. Der vil være en forskel. Smag først. Smag først. Smag først. <laughs> Og, og snart kan man forhåbentlig også smage første andre steder i landet. Helt sikkert. Du startede da du var 23, nu er du 26. Ja. Hvad har det været det sværeste ved at være ung i værksætter? Jamen, altså, mangel på erfaring med, med rigtig mange ting, for eksempel, er selvfølgelig en udfordring. Men, men jeg synes, altså, selvom jeg er 23 er ung, så har man jo alligevel jeg har nogle år. Nu har jeg for eksempel holdt børsen, siden jeg var 15. Fordi jeg har vidst, at jeg ville være selvstændig hele tiden. Så har jeg kun haft tid til at finde ud af, hvad jeg gør jeg helt præcis, når jeg starter? Jeg har rigtig gerne ville vide, hvordan vi taler om moms. Skal jeg først have et butikslokale, eller skal jeg først oprette mit firma? Forstyrre på sådan nogle ting, og vide, hvordan man gør. Så, så, så man skal aldrig så skræmme af at være, være ung. Men man skal nok, og selvom det nok ikke sker alligevel, og jeg ville ikke have gjort det, for jeg fik at vide, og lyt nu til dem, der ved noget. Jeg var meget sikker på, at det, jeg gjorde, var, var det rigtige. Man finder ud af efterhånden, at uh, man godt kan lytte en gang imellem til, til dem, der har noget erfaring. bruge noget af det og stadigvæk sørge for at tro mod sin, sin, sin nyskabende, nyskabende idé. Uh, nogle gange kan det have været et problem, at man jo, desværre nok nogle gange kan rende ind i, at, at i forhandlingssituationer, så, bliver man, så skal man vise, man skal virkelig vise, at man kan noget. Fordi når man står og ligner en konfirmand der, er som, som 23 år, 23 år, så er der måske nogen, der vil sige, er det seriøst, eller hvad er det her? Når man, står, når man for eksempel er ude og kigge på et butikslokale, og man, og man møder en, en, en som siger, er du bare ude, leger du bare, eller hvad? Kunne man, kunne man nærmest se på ham nogle gange? Men, men det viser, at man kan jo hurtigt fortælle, hvad man har gang i, og så, så får man den respekt, man kan sige. Så nu synes jeg ikke, det skal ikke være det, der holder en fra at starte, når man er ung. Jeg ville gerne have startet tidligere. Altså, jeg har ventet mange år på at komme i gang. Jeg har haft lyst til at starte op, da jeg blev færdig som uddannet vinhandler som 21-årig. Så jeg kunne godt gået to år før, men jeg skulle lige så til løb. Bare komme i gang. Det vil være min anbefaling. Og du har også planen om at blive ved meget det, lang tid fremover. Helt det det er også vigtigt. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Altså, det, det, der holder gejsten som Det er jo også et job at være, at, at være iværksætter. Så man skal jo kunne lide det, man laver, og sørge for, at der er udviklingsmuligheder. Og det er jo det fantastiske ved at have sit eget. Jeg kan jo sige, nu synes jeg, det kunne være spændende, hvis vi gør det her, og udvikle det i, i den vej. Altså, Kriteriet skal jo altid være, som iværksætter, når du skal leve af det. Det er noget, du skal kunne leve af, og skal kunne sælge. Men, men det er jo enormt skønt at være sin egen øh, chef. Enormt ærgerligt, at man ikke kan lægge ansvaret over på nogen andre, hvis det går galt. Og, øh, og jeg tror, når, hvis jeg tæller tiltag, jeg har sat i søen, så er det 9 ud af 10. Det, øh, I bedste fald, så virker det bare ikke. Nogle gange kan det blive noget rigtig møg. Men det er rigtig fedt at have mulighed for at teste nogle ting af, og så bliver man skideglad for de 1 ud af 10, som bare lykkes og var en suveræn idé. For eksempel noget så simpelt som at kalde, sin vin, kalde vinklubben for vinklubben, eller at rykke en butik ned på Jærgårdsgade i Aarhus, som har det flow, vi gerne ville. Altså, så er man heldig at ramme rigtigt. Alle de dårlige beslutninger, dem har man så kun at dele med sig selv, men det er det hele værd, når man rammer rigtigt. Det tror jeg skal være det sidste ord, medmindre der er nogle flere spørgsmål på Twitter. Dem af jer, der har stillet spørgsmål på Twitter, der trækker vi løjet om, hvem der vinder den her bog, og I får svar bagefter. Morten, tak fordi du kom til København, og tak fordi du gad at se os. Tak fordi du måtte komme.